Det, der har været omkring dig, Mette, det er jo også, at du i dit liv egentlig ikke rigtig har haft lov til at føle ret meget. Mm. Du har ikke haft lov at være ked af det. Du vidste ikke, hvad jeg var ret. Nej. Og lige så snart, der dukkede tårer frem i øjnene på mig, så var det med at komme af med dem igen, for sådan kan jeg ikke. Jeg ved ikke, hvordan man føler det her. Hvordan føler man det, hvad jeg vidste ikke. Og det var det medicin, det beroligende medicin, de hjalp med til at gøre. Men det er jo ikke godt på længere sigt. Fordi jeg skal jo lære, hvis jeg skal blive bedre, og skal jeg jo lære at føle, jeg skal jo lære, hvordan man græder, jeg skal jo lære. Og være vred. Og være vred også, ja. Mette har en psykiatrisk diagnose. Hvad siger du til at finde dig? Hun bor på et psykiatrisk bosted i Brande, Midtjylland. Hvad siger du, Jens Peter? Jeg har tit mødt den der, hvis jeg skulle give min adresse til en eller anden, kigger de sådan chokeret på mig. Bor du på Ørbæk Lund? Ja, gør jeg, det gør jeg, siger, fordi vi er lige så forskellige som alle mulige andre grupper i befolkningen. For ikke så længe siden kendte jeg ikke noget særligt til psykiatri. For mig var psykisk syg nogen, der boede i et ukendt, uforståeligt og lidt farligt land, over på den anden side. Det var før, jeg mødte Mette. Jeg er en lille trøl. Hvor mange katte er du har? 4. Og de betyder bare alt for mig, ikke, lille ven. De har haft en mega betydning, og har det stadigvæk. Og det der, det kan da ganten berolige. Mette er 43 år og uddannet sygeplejerske. Hun har været psykiatrisk patient de sidste 15 år. Diagnose: paranoid skizofreni. Behandling: voldsomt meget medicin. Cirka 150 elektroshock. Og en førtidspension. Hun har fået at vide, at hun skal spise sin medicin og lære at leve med sin sygdom. Det er ikke farligt. Er det mig? Nej, jeg tror, det er kameraet. Ja, ja. Han synes, det er lidt mærkeligt. Denne historie starter 4 år før. Vi er på vej til den første verdenskongres for mennesker, der hører stemmer. Jeg er inviteret med som gæst, fordi jeg laver film. Og jeg er sandt at sige ved at skide i bukserne. Jeg har fået at vide af en bekendt, der er læge, at de, der hører stemmer, er farlige, og at man ikke skal vende ryggen til. Det er her, jeg møder Mette. Mette hører stemmer. Mine stemmer, de bryder sig ikke om, at jeg snakker om dem sådan i offentlig eller i et forum. Så protesterer de helt vildt, og så truer de mig med, at der skal ske min søster noget, eller at min katte bliver syge, eller forstår virkelig, at jeg rammer mig lige der, hvor det er allermest ondt. So today I am working. I do not take medication. I have got my life back. So it is possible. There is hope. And I know it. For Mette og mange andre deltagere bliver Holland et vendepunkt. Det giver mig sådan lidt håb om, at jamen, når de kan nå så langt, så kan jeg også. Så det har virkelig givet mig masser af håb.